Hej ho, alle sammen. Mit navn er TNT. Velkommen tilbage her til StarCraft. Og hvis jeg gaber lidt, så undskyld, fordi det er lidt tidligt skråstreg sent lige nu. Vi er nået til nummer 6. Into the Darkness. Og vi har lige efterladt Tassadar og to Zealots. Executor, I sense that Zeratul and his brethren are close by. But I've been unable to make contact with them. I fear they may be in grave danger. We must scour this area immediately and find the Dark Templar, lest they be overcome by the Zerg. Okay. Det prøver vi så. Your will? Og igen, så vi ikke skal stå og vente en milliard år, så sørger vi lige for, at Tassadar, han har nok energi. Hvis jeg husker det rigtigt, så er det små. Hvad er det? El? Den er godt nok langt. Laver vi lige nogle... Okay. Sådan der. Tak for det. Nogle hallucinationer. Wow, okay. Det går hurtigt i dag med at begynde at lægge. Sådan der. Of course. Ah, der var flere. Ja, man slår på den rigtige, det er ikke fair. Hvor er der mange døde marines der? Jeg mener, den her mission, den er... Ja, I bevæger jer. Ja, på grund af dem der. Og du kommer den vej rundt, okay. Jeg må ikke springe, jeg ser luften på ham. Og de gør nemlig 500 skade. Og det kan tage sig dig engang overleve. Marines? Er det min? Ah, nice. How may I help? Yes, executor. Lad os lige lave lidt flere. Hallucinations er scout lidt. Okay, der er en del. Og lige sådan tager sådan noget. God. Black, black. Og den der. It shall be done. Torakala! For Adun! Torakala! For Adun! Torakala! Jeg tænkte nok, der var flere. Er der så ikke der? Torakala! Er der ikke nogen Hydra så? Nej. Det er ikke sådan noget. For Adun! Of course. What now calls? For Adun! Oh, that was Hydra's. Ah, and there. Of course. It shall be done. Torakala! For Adun! Of course. Det er da virkelig ikke glad for den her bane, den her. Jesus. Ja. Ej, ikke. Du skal ikke alene afsted, min gode Tassadar. Hvad har vi hernede? Ah, flere marines. Nice. Ja, det går cirka 2 sekunder, så begynder vi at lage igen. Det var da helt vildt. Jeg prøver lige at... Stop den her. Og lad os se, om ikke det bliver bedre nu. I long for combat. Virker ikke sådan der. Sådan der. Your will. Se hvor længe det holder. I long for combat. Der var ikke mere her noget, vel? Nope. Go, Gula. Bless I serve. Og der var heller ikke rigtig noget der. Go, Gula. What now calls? Bless I serve. Tøkings. Isachu. Bless I serve. Hvor blev Tassa dig af? Oh my god. Kom nu med. Jesus.
det gode ved hans ejstorm er, at den kan ramme folk, som han ikke engang selv kan se. Og det, hvis ikke jeg brugte psyko, så skulle vi bare stå og vente 5 minutter hver gang, vi kunne bruge det, hver gang vi havde fundet noget. Det er bare sådan lidt, wow. Nej. Ikke mange, ikke. Åh, godt, blev Winchy nu i nakken, før han eksploderede, ellers var jeg lige død der. Fuck. Jeg er så hurtig. Har vi herinde. Thoradun, Daugola. Thoradun, Daugola. Thus I serve, honor guide me. Hernede er jeg ret sikker på, at der er nogen, der har begravet sig. Yes, executor. Hvis jeg ikke tager meget fejl. Jeg kan nemlig huske, at jeg døde på et eller andet tidspunkt, hvor jeg bare, what the fuck skete der? Go, go, go. Let's move. Outstanding. Let's move. Did you hear that? Nemlig. Outstanding. Ja, bingo. It shall be done. Of course. Torakala. Of course. Tak. Yes, executor. For Adun. Lad os lige lige prøve at løbe op ad først. Og se hvad vi kan finde. How may I help? For Adun. Ja, det er svært at ramme noget som helst, når det bare begynder at lægge min del. Sådan der. Hvad kan vi finde her? En masse søglings. Okay. Hydros. Hvad har vi her? Something, something. How may I help? I long for combat. Honor guide me, Thoradun. Oh, hvor bliver du af til at snakke her? You will? Of course. Han har en attack, det er nice. I long for combat. Daugola. Your will? Vi skal derop. Hvad er det senere? It shall be done. Hvor var de her marines ved der? Eller Hydros? Hvad er det bare de sørme? Yes, executor. Torakala. Kan vi lige I hear you. Lave nogle flere til at scout med her. Se hvad der er herom. Yes, executor. For Adun. Nogle fælder, du var der sørme. Torakala. Your warriors have engaged the enemy. Der var også noget. Hvad er der herop? Wow. Okay. Der var et eller andet, som jeg ikke måtte få lov til at se, hvad var. How may I help? Læg igen. Der var den. Sådan der, så er vi tilbage. Okay, så du simpelthen bare flere units, eller hvad? Ja, det var det. Godt så. Ej, kom nu. Hold nu op. Jeg får lov til at spille i 5 sekunder, og begyndte at lagge igen. Don't do that. I long for combat. I long for combat. Der var vist ikke noget deroppe. Udover, jeg tror, der er en masse søgnings eller sådan et eller andet. Så er hernede. Nå, så der var bare lige ekstra enheder. Okay, det var det. Jeg er rimelig omvej for det. Ja, hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Den her vej, ja. Bevæger os stille og roligt igennem. Jeg bare holde øje med de der fucking infested taverns. Men vi har jo endelig fået en dragoon. Jeg tror aldrig, jeg har haft en dragoon i den her. Jeg vil ikke finde rundt om dem. Godt så. Har vi hernede. Ej, du skal ikke stå helt alene, hvis der kommer en anden infested tavern. Prøv at gå hernede af. Ja, det var dumt. Det var dumt. Det var rigtig dumt, faktisk. Ah, okay, de kom ikke nice, de fulgte ikke efter. Godt. Ja,
løb ind i mig. Og den der. I hear you. House. What now calls? I long for combat. Vi vil lige tage ham med. Vi har nok nogle søgling dernede. Of course. Ja, okay. Your will. Flere? Torakala. For a good. Det var der. Flere, flere. Torakala. Of course. Der er mange. Ah, lige et par stykker til. Dem kan vi godt sætte klar. Okay, der var mange, mange flere. God. Of course. For Adun, it shall be done. Of course. It shall be done. For Adun. Godt nok den. Hvad var det, jeg trykker på skyggerne deroppe? Godt så. Jeg fortsætter bare med at være søgeligt. Godt. Jesus Christ. Og så er der ikke noget. Fuck det. Det er jo bare for lige at få testet mine skydeskills. Ingen interessante ting der. I hear you. It shall be done. For Adun. I long for combat. Ja, det er blevet spadet ind. What now calls? Ah, du, ja, vi sidste gang nåede vi ned til en infested tavern. Der er der mere hernede. Endnu en infested tavern. Sådan, tak for det. Og igen, næste. Nej, det er bare den der. Jeg tror hele tiden, jeg har glemt nogen stop. Det har jeg ikke. Der er mere. Mere infested taverns. Sådan, yes. Og vi kan godt begynde at bevæge os nedad. Vi ser, om der er noget, der har begravet sig også. Nej, det ser ikke sådan ud. Kom, tag så der. Vi skal lige bruge nogle kanalisationer til at finde ud af, hvad der er deroppe. It shall be done. She house. Thus I serve. Hey, what we up? Daugola, honor guide me. Daugola, thus I serve. Daugola, for Adun. Your warriors have engaged the enemy. Loktai, confirmed. Isaksu. I long for combat. Jeg hedder trapper i det her spil. What now calls? Gawgola! Door is locked. Fedt! Nå, okay, så den vej kan vi ikke komme. Lad os bare begynde at bevæge Tassadar tilbage, fordi han er den sløveste af os. Utroligt, han kan svæve, men han kan kun svæve utrolig langsomt. Eller han flyder, han svæver jo, men bare, er det ikke hurtigere at gå? Og vi lader, skal vi da en gang blive her? Han er ligesom, ja, lad være med at gå ind i hinanden, gutter, kom nu. Kom nu lidt. Ja. Kom. Fuck de hurtige! Sådan. Tak for det. Flere døde marines. Det tyder på, at der måske godt kunne være nogen begravet der. Og flere døde marines. Der var en. Godt. Honor guide me for Adun. Daugola, thus I serve. Honor guide me. Flere døde marines. For Adun. Daugola,
thus I serve. Gogola, thus I serve. Masser Hydras. Okay, godt så. I hear you. Skal vi lige... Yes, executor. Let's move. Rock and roll. Du er selvfølgelig spærret godt ind. Nå, der var en, der havde mindre liv end dig. Godt. Jeg tror, der er en infested marine der. Commander, outstanding. What was that? Yep. Let's move. Rock and roll. Yep. Your will. Bingo. Yes, executor. For a duel. Og vi er ved at have sådan noget rimelig her også. I hear you. Torakala. Commander. Let's move. Yes, executor. It shall be done. For Adun. It shall be done. Ah, se, der var ikke noget der. Okay. Of course. Men selv at de er så hurtige, at de render foran alt andet. Give me something to shoot. I må også godt komme med. Go, go, go. Og jeg kunne ikke komme længere ned her, nej. Der er skidt brugt tasser, der er til at nakke de der skide hydros, der var herinde. It shall be done. Of course. Sådan der. Kan jeg smide dem her op også? Nej, det kan jeg ikke. Of course. Of course. I how may I help? Sådan der. Og så unlocker den lovene, eller hvad? Yes, tak for det. Nu skal vi så bare lige hele vejen tilbage igen. Kan jeg bare trykke der, så kan I godt selv finde mig, eller hvad? Eller skal I guides? Tag så der. Så dum er du heller ikke. Come on. Come on. Åh, det ser ud som om vi faktisk godt selv kan finde mig. Åh, har jeg glemt den sædder her? Kan du selv finde mig? Ja. Godt nok er du verdens sløveste padde, men du kan godt selv finde mig. Hvad har vi hernede? Åh! Okay. Ting og sager. Tag så der. I need you. Dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum-di-dum. I long for combat. Yes, you do. Okay, find ud af at løbe op ad trappen også. Godt så. Ej, hvor er de... Lad nu være med at gå frem og til... Dragoon! Du er dummere end snot. Ja, og så står du selvfølgelig i vejen. Okay. Kan du finde ud af at gå op? Nej, det kan du ikke. Nej, du ved, du nægter at gå op ad trappen. Ja, ja, kom så. Og Marine skal også lige stå i vejen, bare for IT, eller det kan jeg godt se. Gå nu op. Okay. Den dragoon, den vil ikke med. Den gider ikke mere. Den er deserterer. Gå hjem. Hvad er det der? Hvad er dit problem? Hvad er dit problem? Come on, herop. Jeg har set, du godt kunne komme op ad den. Det kan du ikke da. Det nægter den. Okay, du kan komme derop til, så kan du ikke komme videre, eller hvad? Nå, men så gå ud og slå dig selv ihjel. Det er fucking ligeglad. Du kan bare ikke komme med. Sådan er det. Nu er din leg slutter her. Kan du stå der? Hey, hvor svært var det? Okay, en eller anden skal fyres for pathing. Nej, det var dig, jeg skulle kunne tage sig der. Og du kan selvfølgelig ikke komme igennem den der kæmpe klump af folk, der står oven i hinanden. Nej, lad nu være med at løbe den vej. Det er ikke godt. Kom nu. Kom nu lidt. Bare vær lidt samarbejdsvillig, kære enheder. Shall be done for Adun. Der var flere. Of course. Torakala. Of course. It shall be done. Jo, vidste det. For den her gang. Of course. Og så mangler vi lige to. Okay. Yes, executor. Lad os lige lave nogle hallucinations for at finde ud af, hvad det er. Commander. Ja, de åbner sig ikke døren. Åbenbart. Go, Gola.
Okay. Nice. Ghosts. I just got more ghosts in. No, yeah. Yes, Commander. That's why not get fired up. Slam it. Der kommer en rimelig stor søk her imod os lige om lidt. Og vi vil sådan set godt finde et choke point, hvor vi kan slås mod den ene. Hvis choke point ikke kunne tanke om det herinde. Hold så op med det væk. Hvordan der. Kom ind. Og firebats og sellers foran. You got my attention. Fire it up. Jeg kan huske, om firebat så skal splash damage, gør de det? I'm gone. Og Ghost, du har... Kom nu, gå nu ud. For fanden da, nu har jeg lavet det for godt. Ja, kan du bevæge dig ud? Tak. Sådan der. Jeg er ret sikker på, at hvis jeg bevæger mig herned, så mener jeg, at der kommer et par søglings og angriber mig. Bingo. Er jeg her? Hallo? Nå, okay. No. Ow. Hey, et par cirkling, som jeg sagde. Det var ikke voldsomt. Eller det var fucking mange. Ja, de var herinde, yes. Yes, you got it. Lad os se, om vi kan... der er en min af CO2 der. Jeg kan bare finde ud af, at den fucking vil åbne den. Yes, executor. Of course. Så begynder vi åbenbart at lægge igen. Sådan der, så er vi tilbage. Det er utrolig mange sammensatte optagelser det her, men det burde være sådan rimelig kontinuerligt, medmindre der er en, der er forsvundet. Okay. Okay. Angreb! I hear you. Yes. Naturally. Attack! I hear you. Okay. Altså, jeg skulle ikke engang, jeg tror, jeg skulle have Tazzalite op. Og det tror jeg er det. Så jeg husker rigtigt. Det er også en af de sværeste missioner. Yay! Greetings, Dark One. I have come to bring you home. Greetings to you, mighty Tazzalite. I knew that you would not forsake us. For in the time that you have spent with us, you have learned to value our ways and our methods. You have learned to channel our dark power as well as that of your masters. And thus you alone have found completeness beyond the scope of the Kala. But I fear that the Conclave, in its pride, could never bring itself to welcome outcasts such as we. Outcasts though you may be, it is your vision and courage that may yet save our homeworld from the swarm. I beg of you, Zeratul, return with us to Ire. Though they are petty and have in ignorance cursed your kind for generations, help me save our people. Since our banishment long ago, we have never failed in our responsibility to Ire. Though it shall cause us great pain to see our homeland once more, we shall return with you, Tassadar. We will do what
Så det lykkedes rent faktisk for mig at fange alle Dark Templars i den der mission, hvor de ikke måtte stikke af. Jeg er rimelig godt klaret, synes jeg selv. De er jo permanent usynlige, så det er svært at finde. Vi ses til en ny omgang af StarCraft næste gang. Bye bye.